Velkommen til en ny video. Vi står her med selveste Mikkel Du. Hvad vil du egentlig helst kaldes? Mikkel Du eller Duff? Duff. Ja, du. Duff. Ja, det hedder Du. Duff Fitness. Ja, fordi vi skulle være internationale længere, vi skulle starte i sin tid, og der var bare ikke nogen, der ved, hvad Du betyder, så det blev Duff. Vi har også selveste logoet lige der. Bum bum. Men de fleste tror, det hedder Dove. Dove. Så lad os lige få afkræftet det med det samme. Okay. Det var bare det. Så folkens, i dag skal vi altså træne upper, og det er faktisk første gang, jeg skal køre upper. Jeg har altid kørt det gode gamle push-pull legs, eller kørt noget skulder og ryg. Så det bliver super nice. Vi er i Torus gym der. Mega lækker. Vi kan lige få en hurtig rundvisning her. Og så har vi også sagen. Den første øvelse, vi kører her på en uppertræning, det er 5 sæt med 5 reps i bænk. Især dog Mikkel, han kører 6 reps her, men det er 5x5, vi kører her. Det er lidt mere styrke i stedet for hypertrofi. Så Mikkel, han har det, han kører en push-pull-legs, hypertrofi-dage, og så har han upper-lower, hvor han kører lidt mere tungt og lidt lavere reps, sådan en form for power-building. Og det er lang tid siden, jeg har kørt 5x5. Jeg er vant til at køre omkring de 8 reps. Jeg plejer at køre 4x8, men det var sgu fedt nok lige at køre 5x5. Jeg kørte 5x5 med 100 kilo, som vi ser her, og jeg kunne godt mærke, at jeg havde bænket dagen før, fordi jeg havde lige kørt push, så min styrke var heller ikke lige så god, som den plejede, fordi tit så er ens bryst bare fatigued for dagen før, og efter det ser I noget bender rows, 4 sæt med 6 reps. Det er lidt lavere reps, end hvad jeg er vant til, men det var også fedt nok lige for at lige køre noget andet. Mikkel, han er fucking shredded. Han er hakkefar, mand. 3-7% oksekød her, mand. Det er ren ondskab. Den tredje øvelse, vi kører, det er skulderpres, og hvis I kan lægge mærke til det, så er de her håndvægte faktisk lidt tykkere, altså der, hvor man holder ved, der er tykkere greb, det er lidt mere sådan et, det er lidt sværere at håndtere i forhold til de normale håndvægte, og normalt kører omkring 34 kilo, men jeg kunne godt mærke, ved de her håndvægte, så kunne jeg ikke køre lige så tungt, vi kører omkring 3 sæt her, og så kører vi 6-8 reps. Fjerde øvelse, vi kører her, det er tid til noget endnu mere ryg, og vi kører noget pull-ups her. Vi sørger for at få full range of motion. I kan se, vi kommer helt ned, vi kommer helt op. Hvad hedder grunden til, at vi kører det her greb her i stedet for normal pull-ups lidt bredere? Det er simpelthen, så vi kan få et længere rum, altså et længere range of motion. Og her kører vi egentlig 3 sets, og det er egentlig bare til failure, altså så mange reps du kan få i alt. Nu er det tid til den allersidste brystøvelse, og det er noget cable chest flyers her. Der sørger vi altså for at holde strikte arme, så vi får fuld fokus på arme, og vi kører mellem 12-15 reps. Vi får så mange gentagelser, vi kan få, og der kører vi altså 3 sets i alt. Prøv lige at se Mikkel igen, altså. Det er fandme ikke for små børn, det der brystkast der, mand. Det er sgu ikke en due, det er kæmpe roadmap med alle de wains der. Kom nu! Nu er det tid til noget ryg, og det er den allersidste rygøvelse, vi kører. Vi kører noget lat pullovers her. Vi kører 3 sets med 12-15 gentagelser. Som I kan se, så sørger jeg for at køre langsomt tilbage, i stedet for bare at fyre frem og tilbage, for ligesom at få bedre kontakt til selve ryggen. Nu er det tid til noget lateral raises, noget sideskulder her, det skal vi sgu ikke glemme. Vi kører 3 sæt med 8-12 reps her, og siddende synes jeg generelt er bedre, end når man står op, fordi man kan ikke bruge lige så meget momentum.
Det er high-tech. Ja, ja. High-tech, fuldstændig high-tech. Jeg kommer bare, what is this? Der er stået ud på den her. jeg kan forstå. Åh, store arm, kom over. Når man allerede lige har taget 10 reps. Skal du ikke sige. Kom nu. Så sindssygt. Kæmpe arm, kom igen. Nu er det tid til at slutte af med en omgang biceps. Vi fik ikke tid til at få trænet triceps på grund af centeret lukket kl. 22, så vi skulle lige skynde os, fordi det tog lidt ekstra tid, når man skulle filme for jer. Men som sagt, vi kører 3 sæt her med 8-12 reps. Du må gerne bare lige trykke på knappen, så bare ja. Det gør man ikke for... For content. Ja. Let's go. Jeg træner i Torys gym. Og endnu en gang tusind tak, fordi jeg måtte træne der. Aalborg der, og det var fucking fedt lige at få trænet mig der, bro. Ja, lige måde, bare en solid upper træning der, og jeg kommer muligvis snart til Sjælland, så jeg tænker måske, vi skal træne i Anger Gym eller et eller andet andet sted. Jeg er så klar. Jeg er tilknyttet Anger Gym i Rødovre. Jeg tænker, vi banker en solid bentræning derovre næste gang. Det tænker jeg også. I hvert fald, hvis I har et eller andet, vi skal træne, måske ben eller ja, noget helt tredje. Nakke, XD. Måske ben eller noget andet overkrop. Eller læg, eller læg. Nå ja, der er kun 2 ting, man kan træne. Ja, ja. Ja, eller måske den der... Ben, ja, underarm. Ja, du også. Ja. Smid en kommentar nedenunder, så træner vi måske. Altså, du er kendt for at have de der store læg. Der. Jamen, jeg er befødt med dem her. Ja, du jeg gider ikke engang træne læg. Så det er dine forældre, man skal have fat i. Ja, min far, han har kæmpe motherfucker. Faldt han ned i en gryde eller eller jeg tror bare, han kom ud af min farmors. Ja, okay. Jeg tror det var min farfar. Men det er derfor. Jeg kom også ud af min farfar. I hvert fald, fucking fedt, at du var med til at træne. Kæmpe fornøjelse. Og ja, der er ikke så meget at sige. Vi ses lige om lidt. Det var lidt senere end lige om lidt. Der er lige gået 2 uger cirka. Der er sket rigtig meget. Jeg har fået en iskaffe. Og jeg er blevet færdiguddannet som personlig træner på trænerakademiet. Og fik et stort tital. Stort, stort tital. Men nogle af jer ved måske allerede det. Men jeg gik online coach for omkring... Er det 3 uger siden, skat? 3 uger siden. Og der har været fart på. Der har ikke rigtig været tid til at kunne lave så meget content her på YouTube. Jeg har uploadet en del på Instagram. Jeg har lagt opskrifter ud til blandt andet en protein milkshake. Nogle trænings, swipe up videoer, en masse post. Det post, hvor jeg også uddannet var det i. Det var i søndag. Så det er faktisk 6 dage siden, at jeg blev færdiguddannet som personlig træner og været i gang med det. Og nu er der ligesom fuld fokus på at kan all in på online coaching, hjælpe så mange mennesker som muligt. Post en masse her på både YouTube, men også på Instagram. Jeg prøver i hvert fald post omkring 4-5 posts om ugen, og så stories hver eneste dag med alle mine seje klienter, som allerede har gjort sindssyge mål indtil videre. Det er bare mega fedt endelig at være i gang, og det har været noget, jeg brændt for. Jeg kan virkelig mærke, at jeg generelt er bare hviler meget mere i mig selv. Jeg er stresset, og jeg kan bare tydeligt mærke, at det jeg gerne vil, det er at hjælpe andre mennesker. Så det er super fedt, og så er det også bare dejligt at overstå eksamen, og det er fordi, det stresser også bare en. Nu er det bare en masse content, der skal skydes ud til jer, og I må meget gerne lige smide en kommentar nedenunder med, hvad I kunne tænke jer at se her i fremtiden. Jeg har lidt overvejet, om vi skulle lave sådan en, hvad en af mine, for eksempel mine klienter spiser, så prøver jeg en af deres kostplaner, eller så kan I måske komme ind og se, hvordan selve min app er, hvordan den foregår det hele, måske lave en video med et træningsvideo med efter selve den her træningsplan eller en kostplan ud fra det. Det er noget, I gerne vil se, så smid en kommentar nedenunder. Husk nu at gå ind og følge min Instagram for mere content. Som sagt, jeg håber, I nød den her video med Mikkel Due, som faktisk, måske nogle af jer allerede kender Mikkel Due fra gutterne. Jeg ved, han er træner Benjamin Mankel og Benjamin Ølgaard, og så har han også trænet Tobias. Så nogle af jer kender måske Mikkel. Og gå ind og tjek ham ud på YouTube. Også giv ham noget kærlighed. Der vil være link i beskrivelsen til hans kanal. Og så håber jeg, I kunne lide den her video her. Hvis I vil se flere træningsvideoer, husk at smash et like. Og smid en kommentar med, hvad for nogle slags videoer I gerne vil se i fremtiden. Og så må I have det, som ser ud pissegodt. Og så ses vi i min næste video. Skål.